Et dommerpanel har udvalgt Amanda Sifus til at gå videre til finalen i kampen om årets fighterpokal. Som prisen lyder, så er det en fighterpris. Og med det udgangspunkt, som vi startede med i 2008, så var der behov for en pæn portion fight for hele virksomheden, for alle medarbejdere. I 2008, da Jesper Kold Sørensen kom til virksomheden, så det sort ud. Salget af firmaets kerneprodukt, torskerogn, var faldende, og virksomheden havde et underskud på 15 millioner kroner om året. Hvis at vi havde fortsat med at gøre det, som vi havde gjort indtil 2008, så tror jeg ikke, at virksomheden havde været her i dag. Så det var med ryggen mod muren, og der skulle ske nogle radikale anderledes indsatser herop for at vinde udviklingen. Virksomheden skiftede retning og øgede fokus på salget af firmaets produkter ude i butikkerne. Det vi gjorde rent praktisk, det var at tage rundt og besøge alle indkøberne for at lytte til, hvad det var, vi kunne gøre bedre. Fordi vi kunne tage al den her viden med hjem, og så tilpasse vores indsatser, og så målrette de ting, som vi skulle gøre for at komme tilbage på vækstsporet. Den strategi virkede. På trods af finanskrisen er det lykkedes at øge omsætningen, og i dag giver virksomheden overskud. Det er stadig en udfordring at få forbrugerne til at spise mere fisk, så virksomheden gør, hvad den kan for at udvide sortimentet. Senest med det, de selv kalder en verdensnyhed: skiveskåret fiskepålæg. Det findes ikke derude i køledisken i dag, og det er produkter, som vi mener skal anvendes til madpakkerne primært, men selvfølgelig også til frokostbordet. Og det indeholder de her gode egenskaber, som fisk nu har, og på den måde så kan man som forbruger med god samvittighed smøre sin madpakke. Amanda Sifus vandt kampen for at overleve. I starten af december afgøres det så, om det også rækker til at vinde årets fighterpokal. Så vil vi holde en kæmpe fest. Så vil vi fejre medarbejderne for den her fantastiske indsats, de alle sammen har været med til at yde de sidste 4 år her. Det skylder vi dem.